Vi sidder her. I aften er det den helt store aften. Ingen festival uden frivillige. Ingen vægtviser uden frivillige. Vi har tænkt os at gå på gaden og finde alle de frivillige, der er med. Jeg står her med sheriffen af Nyborg. Det er nemlig det. Hatten er på, lige en AirPod i øret, så han er altid klar til at tage et vigtigt opkald. Du har travlt de her dage. Ja. Smager det godt? Ja, det er smash. Kan vi lige få lidt close-up på den der ret der? Nøj. Smager det meget godt? Synes du, det smager? Det smager rigtig godt. 1 til 10. 10. 12. Vi skal lige have en snak med dig. Må jeg spørge dig om noget, mester? Ja. Den tan, du har, du er meget brun. Du bruner mig. Du lever på havnen. Ja, det gør jeg måske. Ikke noget vægvisir, uden man selv sejler. Ligger bare looper. Jeg er kold. Okay, ja, folk kan godt lide bajer her på Fyn der. Fortæl mig alt, hvad I ved om vægvisir race. Vægvisir race. Ja. Vægvisir. Hej, Wuffi. Hvad ved du om vægvisir? Alle vil have øl og kulsyre og du ved, sådan er det. Ja. Sheriffen har sørget for at købe nok ind. Der er ikke andet at gøre. Er I sejlere? Min familie er. Okay. Jeg er. Du ikke? Nej. Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke. Du er lidt bange for vand, eller hvad? Det undrer mig lidt, der ikke er en albani. Jeg er vægvisir. Og hvad er det, man siger om at folk, der lever på havnen? De har altid en skruemaskine i hånden. Og hvad er der så i venstre hånd? Der skal være en bajer. Husk, at man også skal få fadøl, ikke? Jeg kan se, at du har taget den helt gode frivillige chance i dag. Jeg er i hvert fald med til at skænke de våde varerne. Er du med frivillig for at drikke bajer eller for hyggen? Hvordan er det at være frivillig på vægvisir? Jamen, det er kanon. Har du drukket nogle fadøl endnu? Nej. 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 Det skal du. Ikke nu. Står her med back-to-back, der er i gang med at sætte op. Hvordan er det at være forsanger i back-to-back? Jeg er ikke forsanger. Du ligner lidt en forsanger. Er det dig, der har hyret back-to-back? Nej. Det er dig. Vægvisiret. Vægvisir. Vægvisir. Prøv lige igen. Vægvisir. Kan du godt lide? Det ved jeg ikke. Jeg ved det heller ikke. Det er her, man får en god dudim. Ja, det er det. Er du den lokale dudimmester? Er der mange krabber i Nyborg Havn? Vægvisir race. Ikke mere. Sorry. Vægvisir race. Sådan.